Selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg skal jo ikke holde folk nede, selvfølgelig. Godt at have folk med initiativ. Ligesom Nasser Carter, for eksempel, ikke? Altså. Nasser Carter, han har demokrati tatoveret på overarmen. Så dedikeret er han til den proces, han dybest set ikke fatter en bjælle af. At han har... Det er rigtigt. Der står så Bente på den anden overarm, ikke? Men det er han kraftedeme ikke for at vise fandme, at han er ægte demokrat. Det tager jeg da hatten af for, ikke? Altså... Jo, man snakker meget om i fremtiden, hvordan kan vi se på de der... Ja, det er mørke skægt her, de mørke øjne... Om de ægte demokrater? Kan man se det på dem? Skal de have en dolk siddende i brystkassen med en stemmeseddel på? Eller skal de have en tatovering? Måske skal man bare en gang for alle sige, at alle, der er ægte demokrater, de skal have kraftedme tatoveret demokrati på dilleren. En gang for alle. Og så kommer der nogen, og så siger de, jamen for fanden, jeg er formand for badmintons bestyrelsen. Jeg er med i lærerudvalget, jeg er demokrat. Ja, ja. Men har du demokrati tatoveret på dilleren? Jamen, jeg er kvinde. Ja, okay, så skide der med det, så kom ind for fanden. Men jeg vil gøre det. Jeg vil gøre det. Jeg vil fandme, hvis der var tyder, jeg vil få tatoveret demokrati på dilleren. Jeg ved så godt, at der kun kommer til at stå demo, ikke? Men altså det... Og det er ikke noget med, at den er specielt lille... Det er fordi, man altid kommer til at skrive for stort i starten, ikke?